Lad os fortælle lidt om Juletaljare. Juletaljare, det var noget, der sådan opstod omkring 1300-tallet. Og det var en bystat, hvor de begyndte at snakke tegnsprog og diverse ting der. Og en by, der voksede sig større og større. Så omkring 500-tallet, der kom der nogle rejsende fra Portugal og begyndte at kalde landet for Siam, som Thailand havde førhen. Og Siam, det var jo noget, de hed fra omkring der, omkring 1500-tallet, som var en oversættelse. Så omkring i 1939 vælger de så at skifte navn til Kongeriget Thailand. Omkring 1946 til 1948, der valgte de at ændre navn til det kongelige kongerige Siam. The Royal Kingdom of Siam. Men i 48, der skiftede de så navn tilbage til Kongeriget Thailand. Nå, men tilbage til Juletaljare. Så omkring 500-tallet, portugiserne kommer og vil lave en masse handler. Det ligger lige tæt på en flod, som hedder, hvad fanden var det nu, den hed? Caupaia, eller andet. Caupaia hedder den flod der. Og i midten af 1600-tallet, der er Juletaljare, det er nok en af de største byer, der eksisterer. Og der er også rigtig mange handler og sådan noget, og portugiserne er også nogle af de første, der får tilladelse til at lave sådan et handelshus i Juletaljare, hvor de får lov til at komme med alle de her europæiske her, med de forskellige stormagter, der er i Europa i den tid der. Men omkring 1351, det er omkring 1350, det er omkring, der kommer buddhismen så til, og det er jo det, de holder meget af Buddha og sådan nogle ting der. Men i det, de her tror på buddhismen og sådan noget der, så er det omkring der omkring 1650, tror jeg, det så der stod 1650, der var det, at de franske stormagter, de prøvede virkelig at presse på til, at thailænderne skulle skifte religion til at blive kristne. Og det endte så med, at den konge, der var der, han bandlyste franskmændene fra Juletaljare, og dørene, de var lukket for dem, eller hvad kan man sige, portene var lukket for dem, i godt og vel næsten 150 år. Men så efter, at børmærerne, dem fra, Myanmar og alt det der, de har jo prøvet rigtig mange gange at angribe Juletaljare. Det lykkedes også for dem der omkring 1767, hvor de smadrede byen fuldstændig. Og som I kan se på billederne, så byen, den er jo fuldstændig, det er jo ruiner, der ligger der nu. Og det blev aldrig opbygget igen. Thailand, de vandt det ret hurtigt tilbage, og det er derfor, de har Bangkok i dag. Det var, at de drog ligesom nedad imod mod Bangkok, som det er i dag, og fik det genopbygget den vej op. Og de siger også i dag, at Myanmar og Burma, de har ingen respekt for Thailand. Det er en historie, der stadigvæk hænger ved. Og som de siger, I kan jo se, hvordan fattigdommen den stadigvæk hænger ved Myanmar og sådan nogle ting der. Så en smuk by, fantastisk by. Virkelig noget, der siger, at Thuhaya er vilde dyr. Så fantastisk. Så der fik I lige lidt historie omkring Juletaljare. Jeg håber, I synes om det. We'll be right back.
sidder på restauranten i hotellet, hedder det så, i Bangkok. Vi har jo drønt frem og tilbage og set en masse af det her Atulyar City, men den ældre bydel, som jeg har forklaret. Så nu sidder vi lige og venter på vores mad, inden vi går op på hotellet. Jeg tror, nogle af Ampejs veninder nok kigger forbi. Vi får at se. Men ellers så skal vi i hvert fald være sammen med dem i morgen. Vi har snakket om i morgen, der skulle vi være i en sådan fun park. Men jeg kan mærke, med den tur, vi har været på i dag, vi kan godt se, at jeg har fået lidt farve i hovedet. Jeg er meget rød. Ikke at det går ondt, men det har været ekstremt varmt. Jeg er svedig i vildt. Så jeg tror, vi måske vælger at tage ind til en af de der store center og rende rundt og kigge lidt og være sammen med. Ja, for det er lidt praktisk. Og jeg skulle jo også gerne lige stusse sin gang. Så, jeps. Reaching for a distant star. Don't stop now.